Så går vi sgu her. Frankrigs gader. Frankrigs bakker. Har vi lige fundet en sniger indgang her. Jeg ved godt, vi søger alt, hvad der ikke er turisme. Så turismen, den går ind i kirken, vi går ovenpå. Ingen ved det. Alle har vendt det. Lige præcis. Og det er så der, vi skal op. Og det er så den vej, alle andre tager. Men vi tager den anden vej. Ja. Yeah. Prøv lige at se den der dør, mand. Den er rimelig fucked up. Og jeg kan fandme lige se her, Freja hun er gået i forvejen. Men det her er sådan jævn skål. Prøv lige at se. Der er selvfølgelig nogle små vinduer, man lige kan se ud her, men det er sådan jævn gammelt, og så kan man lige passe på grund. A few moments later. Og hvis jeg lyder som om jeg er forpustet, så er det egentlig også rigtigt. Ja, tak. Ja, tak. Uha. Så er det en udsigt igen. Og så er vi jo en kirke. Så der skal også være nogle klokker, ikke? Pas på hovedet. Det er sådan pænt blæret det her. Og jeg er begyndt med udsigt. Er der 4 ben? Nice! Jeg tror, den fik et chok. Hold ind i det håndled der. Nice. Vi har besøg. Hvad? Vi har besøg. Og der er lidt mere vind end sidst. Ja, vi skulle ved at være ved toppen her. Og så har vi Kår og regionen og vinmarker. Ud mod bjergene herude. Og fotografen. Sådan der. Nå ja. Der må lige kunne blive tid til en timelapse der, mand. Og så ved jeg ikke, hvis I kan høre mig fra vinden, om I kan ane, at om cirka 14 minutter, så skal jeg ned og pine mine ører for jer. Så der håber jeg lige, I smider en like for. Ja. Så skal man selvfølgelig lige nyde udsigten på bedste manér. Og superfotografen i gang. Ja, tak. Yes. Der får I også lige et par eksempler der af det her naturliv. Så fandt Freja lige vagttårnet her. Jeg ved ikke, om jeg lige kan få zoomet ind, men der er sgu en stol inde. Det er nok byvagten, der sidder der og passer på byen. Passer. Den sidder sikkert og drikker kaffe derinde.
Ej, vi er i Frankrig. Jeg tror, han drikker vin. Nå, Eller kaffe, selvfølgelig også. med Og en spiser croissant. med croissant og baguette. Skal vi ikke gå ned på brød? Nej, lige præcis. Det hedder en cirkuladeby. Og er bygget op, så vidt jeg ved, af romerne. Men har vist nok taget lidt skade under krigen. Og er så blevet renoveret og genopbygget. Men alle gaderne og alle husene, de er bygget rundt om selve byen. Jeg ved ikke, om I kan høre mig fra blæsten. Men hvor byen den er centrum, eller hvad hedder det, kirken er centrum. Og så er resten af byen blevet bygget rundt om. Ja. Så er vi nogenlunde vindstille. Nu kommer det store show her. Vi får gæster også. Bonjour. Nå. Nå, ja. Så prøver vi her. Au. Ui. Klarer du den? Satan. Ja, det var bare lige sådan en skrabmærke, som du fik. Måske jeg ikke skulle sådan... Nej, nu skal vi nok ikke lukke dem inde. Eller Men, udvider det nok. Nu er det nedad i det her, og så skal vi ned og fange det der klokkerum, Kæft, mand. inden klokkerne ringer. Og det mener jeg i sig selv at stå i sådan et klokkerum, kun lige for at vise hjerte, det kan man godt lige få en like eller to for. Så skynd jer lige ind og like det her. Prøv lige at se, mand. Hvor højt er det? Hvad var? Hvor højt er det? Jeg ved det ikke. Men jeg tror, det er højt. Det der, vi bliver døve. Jeg tror, at vi bliver halvdøve. Fordi jeg tror, at de her to, de svinger. Nej, men prøv at se, der sidder der sådan nogle... dem, så der banker på dem. Dem der. Ja. Jeg tror, de ja. banker ind på Det er dem. bare de der banker. Jeg tror sgu, de er for gamle til at blive svinget. Ja, det kan godt være. Den der hænger sådan en der. Ej, jeg fik et chok. Slap af, mand. Overlever dig? Shit. Så er klokken 2. Ja. Det for i dag. Så må vi også sige, at det kræver lige en like og en subscribe. Fuck, jeg fik et chok. Ja, Jeg det mener det. var fucking sygt, det der. Det var ikke Ja, klart. vær sikker, mand. Så er det sgu bare nedad. Ja, tak. Ja, tak. Skal jeg køre på den klokke igen? Nej. Fuck, jeg fik et chok, man. Slap af. Der kommer gæsterne ned også. Ja. Vi skal nok lige vente på, at de kommer ud, så vi kan låse. Jamen, tror du ikke selv, de har nøgle? Nej, Nå, så du tror bare, de er gået ind? jeg tror nemlig bare, at de er gået ind. Og så var det det her sygerum, hvor man en eller anden dag skal op og lave noget ghost hunting. Det kunne godt være, at det kunne være jævnt syret at lave et eller andet inde i det her rum. Så hvis vi på et eller andet tidspunkt skal prøve at få en nøgle, nu kan I vende om her. Hvis vi på et eller andet tidspunkt skal prøve at få sådan en nøgle her, og prøve at lave noget aften, halløj, i det her kirketårn, så prøv lige at lade os vide den der kommentar, halløj. Og give os en ordentlig røvfuld like og subscribe, fordi jeg er så for i ghost hunting i fransk kirketårn. Ikke kun i fransk. Ikke kun i fransk, men Og heller ikke kun i kirketårn. og heller ikke kun i kirketårn. Men det kunne godt blive meget sjovt. Nu må man godt få lidt sjov ballade ud af. Nå, men så bliver vi nødt til at vente på, at de kommer ud. Ja, så kom der lys, og nu skal vi vente, fordi der kom turister, der ikke havde nøgle. Og det er jo kun os, der har nøgle, fordi vi er pro. Yes. Nu er det jo sådan, at Thomas, en fakkertals, er gået
op til de der franskmænd, turister, for at bede dem om at komme ud, så vi kan låse døren igen. Fordi det er jo mega smart. At det ikke er kun mig, der skal lege fotograf. Nej. Med den der lille Kig due, nu der lige sidder ud. heroppe. Der er en anden, du. Ja, de hvide duer. Og så har vi gaden her. Mega hyggelig. Små franske gader her. De er Ja. pisse hyggelige. De er sat med flotte. Ja. Hvad vi også lige skal reklamere for det der håndværkertilbud. Nå ja, så Det det var en rigtig god idé. Den er faktisk. her lidt længere nede. Det er herregodt håndværkertilbud. Det springer vi lige hen til. Ja. Se som lidt. Og så er der håndværkertilbud. Og det er bare byens bedste. Jeg kan huske materialer. Det er vigtigt. Men så kan alt også lade sig gøre. Ja tak. Ja, tak. Det er helt sikkert noget, der er værd at købe. Ja, der er lavet aircon. Ja. Aircondition, den går lige hele vejen igennem. Man behøver ikke installere noget. Der er lige lidt havearbejde det også. Ja, Måske. der skal lige luse. Bare en smule. Men det kan være, at man finder et eller andet gammelt romersk. Man ved aldrig. Nej. Det er håndværkertilbud of the year. Den skal også lige have en like.